Hej, vægt! Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video, den er til vægt, sol, måne og ascendant. Og jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendanttegn, for nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil også anbefale, at øh, hvis, hvis, ingen af de tre videoer øh, matcher dig, så vil jeg gå tilbage øh, et år tilbage fra altså maj måned sidste år og se din sol, måne og ascendant der. Når det så er sagt, så lad os komme videre til din læsning, for der sker rigtig meget i, i den her måned for, for vægten. Hvor skal vi starte? Lad os starte her i hjørnet. Det første kort, du har fået, det er fem svær. Fem svær handler om konflikt. Det er ofte en konflikt blandt dig og andre mennesker, men i det her tilfælde, der ser jeg altså, det omhandler tanker, du har omkring andre mennesker, øh, så der er altså en konflikt inde i dit hoved om omkring en konfrontation. Du ikke øh, helt ved hvordan du skal du skal håndtere og, øh, og det og det holder øh, hvad hedder det hjernecellerne i i, øh, i gang. Det får du i hvert fald rigtig meget tid til at gå og spikulere over. Det er også en måned, hvor, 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 du længe har følt, at, at tingene har hængt lidt på hovedet for dig, at der ikke rigtig er sket den store fremgang. At, øh, at der ikke er sket den udvikling, som du har, øh, har behov for. Øhm, og, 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 og nu trænger du i den grad til, at, at der skal ske noget nyt, uanset hvad det skal være, så skal der bare ske noget andet. Når vi får den hængte mand, så handler det rigtig tit om, at vi er nødt til at, øh, at, at anse tingene i et andet perspektiv, end, øh, end vi har været villige til øh, førhen. Fordi ellers kan vi ikke, komme, eller skal vi ikke finde nøglen, der kan låse vores lås op, så vi kan blive sat fri og komme ud af den cyklus, som vi befinder os i. Så, så spørg dig selv, hvad er det, der skal til, for at du kan komme videre fra den situation, som du er i nu. Eventuelt i forhold til den konflikt, som der kører op i dit hoved lige nu i forhold til en konfrontation, det kan være i forbindelse med en konfrontation på, på arbejdspladsen. Den involverer i hvert fald flere, øh, flere personer. Øh, det er ikke kun én person, du skal konfrontere her. Så der er altså, der er altså nogle, der, der er nogle ting, der skal, der skal ordnes for, at, at du kan komme videre. Øh, når det så er sagt, så du har du altså fået øh, døden, og øh, og jeg elsker jo døden. Døden kommer med transformation. Æh, den kommer med, med, med nye begyndelser. Ofte når vi, når vi har døden, så, så, så er vi altså ved at få, få lukket døren til, til, til gamle energier. Det er, vi er på vej ind mod, mod noget nyt, og der sker altså en kæmpe transformation. Og udover det, så har du faktisk også fået kortet øh, lykkehjulet og lykkehjulet kommer også med, med transformation. Så der sker altså nogle skift for dig her i, øh, i maj måned. Der bliver altså ryddet op og mudet ud i, øh, i nogle energier, og det kan godt føles øh, lidt, øh, lidt trængt og lidt hårdt, øh, men det er, men det kan jeg komme, fordi du trænger til det her skift. Du, du, øh, du trænger til, at der skal ske sk at der skal ske noget andet. Øhm, og øh, og der, er, der er fokus på, skal du starte i skole igen? Skal du sige ja til det her kursus, til den her nye øh, jobsstilling, som du er blevet tilbudt? Skal du... Øh, øh, Uh, skal du måske i gang med at planlægge et uh, et bryllup, eller skal du til at bygge hus? Uh, mulighederne er mange, men der er i hvert fald mange projekter under under opsejling her i, uh, i maj måned. Fantastiske, uh, uh, fantastiske projekter. Og det handler rigtig meget om, uh, om det her med, hvordan du kan få uh, noget mere glæde ind i dit liv. Og, øh, og noget, der i den grad fylder rigtig meget i dit liv, det er nogle nære relationer. Særlig en relation i dit liv. Det kan være din, øh, øh, din, din partner, det kan være din bedste ven eller veninde, det kan være din. Øh, øh, når, vi, når vi taler the lovers, så er det ofte en sjælepartner. En, øh, vi har en helt særlig connection til. Og, og mens jeg sidder og fortæller det her så burde du vide hvem øh, hvem vedkommende er. Det er øh, en person som, øh, som du er enormt nær til og som øh, som hjælper dig igennem tygt og øh, og tyndt. Øh, hvem den her person vil være, vil være forskellig for øh, for alle der sidder og øh, og ser den her video. Men men det korte er det lange, så bliver du altså der bliver du altså hjulpet her i maj måned af den, af den særlige person, øh, hvad hedder det, som altså øh, giver dig noget særligt støtte, når du, øh, når du har brug for det, og bliver lidt øh, bliver lidt usikker. I det hele taget fornemmer jeg altså, at at maj måned også bliver en måned, øh, hvor du har mange mennesker omkring dig, som der vil dig det bedste. Øh, du er i en, i en periode, hvor du altså øh, er lidt i, i månekortet, altså du er lidt i dine følelsesvold, du, du reflekterer rigtig meget, du kigger indad, du mærker efter, hvad er det egentlig, jeg føler helt inde i mig? Er det godt, eller er det ikke så godt? Og hvad kan jeg gøre ved det? Øh, og hvordan kan jeg få det bedre? Øh, er der nogle ting, der skal justeres, er der nogle ting, der skal gøres bedre. Øh, det her med, at, at der er en der er en, øh, en bagage fra fortiden af, øh, og den her bagage bliver der altså også styret lidt op i, rusket lidt op i, øh, når, vi, når vi taler om, om månekortet. Øh, jeg fornemmer, at det, at det er et hvad hedder det, en lidt tunge energier, men det er også positivt, fordi det handler rigtig meget om selvudvikling. Det handler rigtig meget om at lytte til dig selv, lytte til din intuition, hvad er det, din mavefornemmelse fortæller dig. og du skal lytte til, hvad din krop fortæller dig, fordi den fortæller dig altid noget vigtigt her i maj måned, en, et fingerpeg på, hvilken retning, der er den rigtige for dig, i den proces, som du befinder dig i her i, øh, i maj måned, kære vægt. Prøv lige at se. Du har fået stavenes S og tre stave. Tre stave handler om at, øh, øh, at være mindset og simpelthen at have fokus på, hvad er det egentlig, du gerne vil opnå. Så du er altså, øh, hvad hedder det, du, du, det, er ikke, det er ikke dig, man skal op og slås med her i, øh, i maj måned, for du ved fandme, hvad du gerne vil. Og, øh, og, og det kan godt være, at, øh, at der er lang vej øh, i mål, men du skal nok kæmpe, slås og slås for at komme derhen, hvor, hvor du gerne vil være, og jeg fornemmer virkelig det her fighter-instinkt for dig her i, i maj måned, du har så meget blod på tanden, gå på mod, og, og du er klar til at tage, tage imod nye udfordringer og nye begyndelser med kysshånd, altså, Uh, og det gør heller ikke noget, at det måske skal være lidt tungt og lidt besværligt. Der skal bare ske noget. Uh, og, og i det hele taget, dit, uh, dit, dit mindset er. Uh det, det er godt skruet sammen her i, i, i maj måned. Du er ret kreativ. Du, du formår at se tingene på en, en anderledes måde, end, end, end du normalt gør. Jeg har også lyst til at opfordre dig til at, at, at være lidt mere kreativ rent privat, om det er at sætte dig sammen med børnene og lave perlepak, perleplader, eller om det er at male et, et maleri, eller øh, lege med ler, eller whatever, men, men øh, brug din fantasi, gå ud øh, på til stranden og lave et, øh, et sandslot. Øh, Whatever, men, men ud og være lidt, lidt kreativ. Det, det vil altså være enormt godt for dig her i, i maj måned, og det vil altså også være en god måde at komme af med nogle af de her frustrationer, som du vil støde på i løbet af, af måneden overordnet, så har du altså fået kortet Judgment, som handler om retfærdighed. Tingene kommer til at falde på plads for dig, så uanset hvad du kæmper med, så vid, at, at du er på rette vej, og, og der er bare brug for, for tid til, at tingene ligesom kan få, få lidt ro på. Jeg har også trukket nogle ene kort til dig, og det, det første kort, du har fået, det er at fokusere på dine ønsker, og ikke det, du frygter. Og, øh, og igen så ser vi øh, regnbuen og for enden af regnbuen der er der altså en øh, en pose penge og jeg siger ikke at du kommer til at vinde i lotto det vil der måske være nogen der gør øh, men, øh, men der er der er virkelig fokus på øh, øh, på på det du det du ønsker at opnå her i, i maj måned. Øh, hvad er det egentlig du gerne vil, vil opnå på dit arbejde? Hvad vil du gerne opnå privat? Øh, for du skal, nok, du skal nok nå det. Fordi prøv lige at se det her kort. Altså, du er virkelig mindset, og du skal nok, øh, du skal nok gøre det, der skal til, for du kan komme derhen, hvor du har brug for at, øh, at være. Så har du fået øh, firekløveren Bliv ved med at søge. Og blive ved med at søge, det handler altså om, at, at, du, ikke skal, at du ikke skal give op. Så, så, så når det er sådan, at tingene bliver lidt, lidt barske, eller at, at du ikke lige har svaret eller løsningen med det samme, så, så gå hjem og være lidt kreativ, eller gå en tur, eller få lidt frisk luft kom væk fra, fra det du er i gang med, fordi så så er det ligesom om så kommer så kommer svaret altså per autom, automatisk til dig. Det håber jeg giver mening for dig. Det sidste kort du har fået det er kortet lyset er med dig. Lyset er med dig, så så der så selvom at, at energierne altså er lidt tunge periodvis her i maj måned så, så forsøger universet i den grad at booste dine energier og, øh, og hjælpe dig på, øh, på rette vej. Det var, hvad jeg havde til dig i denne her omgang, kære vægt. Jeg håber, det gav mening for dig. Smid øh, endelig en kommentar, del eller like mit opslag. Det betyder alverden. Tak fordi du så med. Øh, klik endelig nede i hjørnet øh, for at abonnere på min kanal. Det øh, så støtter du nemlig mig i hele den her proces. Og ellers så vil jeg sige tusind tak, fordi du øh, du så med. Og vi ses igen i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej hej.